Velkommen til TV-Dok-sporten. Min gæst i aften, det er en Kristin Stengaard, som for et par måneder siden sikrede sig bronzemedalje ved verdensmesterskaberne i en triple Ironman. Velkommen til, Kristin. Tak skal du have. Og så er der garanteret mange af vores seere, der spørger, hvad er en triple Ironman? En triple Ironman, det er at svømme 11,4 km, og cykle 540 og løbe 126,6 km. Altså, hvis jeg skulle gøre det, så skulle jeg bruge et par uger til det. Hvor længe var du om det? Jeg var 51 timer og 12 minutter omkring det, og vores maksgrænse var 58 timer. Jamen, hvordan får man sådan en idé, at man skal ud og klare sig en kæmpe opgave? Jamen, det er nok sådan noget, jeg har altid tænkt over det, da jeg første gang hørte om, at det fandtes. Men det er altid noget, der ligger i tankerne. Og så, ja, for et år siden, lidt over et år siden, så fik jeg den tossede idé, at det skulle jeg da gøre. Men det lå ikke sådan lige i korten, at det skulle være en triple Ironman, fordi du startede med noget andet sport, da du var mindre. Ja, jeg startede med at spille fodbold og håndbold, ligesom alle de andre. Og gjorde det egentlig i, ja, indtil 2007, der havde jeg spillet OB og sluttede med at spille i Team Sydfyn. Og så skulle jeg skulle prøve noget nyt. Jeg skulle udfordres og ind i en sport, hvor det var, at jeg kunne bestemme, hvor meget jeg skulle træne og hvornår jeg skulle træne. Så der var triathlon helt perfekt. Men gik det egentlig ikke meget godt med fodbold og håndbold også, eller hvad? Jo, fodbold gik okay. Jeg spillede i OB, men jeg var aldrig helt god nok til at blive fast på førsteholdet. Så da jeg havde kæmpet i nogle år, så tænkte jeg, at nu skal jeg prøve noget nyt. Og der tager du så beslutningen i 2007. Men da du tager den beslutning, at nu skulle du til at dyrke noget andet, der er du vel ikke i tankerne, at du skulle ud og præstere så umagende konkurrencer? Nej, det havde jeg ikke. Der ventede, jeg tror slet ikke, jeg vidste, at det fandtes. Så jeg startede egentlig med at køre nogle olympiske distancer for at få noget erfaring og rutine. Og fandt nogle gode klubkammerater i Odense, som kunne give nogle gode råd i forhold til træning og konkurrencer og sådan. Og så brugte jeg, ja, 2-3 år på at køre de distancer, indtil jeg i 2010 meldte mig til den første Ironman i København. Ja, det var fra 2007 til 2010 den olympiske distance. Og hvad er den olympiske distance? Det er 1500 meter svømning, 40 km cykling og 10 km løb. Og det var altså noget, jeg kunne klare på en uge. Ja, men klarede du dig godt der? Det gik, altså jeg var okay i den aldersgruppe, jeg kørte i. Og jeg synes også, det var sjovt, og jeg kunne godt lide det. Men jeg kunne godt mærke, at jeg ville gerne udfordre os endnu mere. Så der var Ironman ligesom det næste skridt. Er det fordi, det er mere handler om udholdenhed eller hvad? Ja, det gør det. Jeg er ikke super hurtig i nogle af disciplinerne. Så derfor så tænkte jeg, at jeg skulle prøve noget, hvor jeg virkelig blev presset. Og hvordan var det så at tage det step op til en Ironman? Altså træningsmængden blev lige skruet op, og det var helt klart noget andet, fordi det var, ja, som sagt, distancen er længere, og det er langt at skulle slutte af med at løbe et maraton. Men det var helt vildt sjovt, og jeg synes, det var sjovt, selvom det var hårdt. Og der var stået Ironman på programmet fra 2010 op til 2017. Hvor mange løb kan man så nå at gennemføre? Er det hver andet år, eller et om året, eller hvordan? Altså, jeg valgte at køre cirka et om året, så jeg kørte 7 Ironman. Og det var mere også for, at jeg ikke blev, altså, rent tidsmæssigt i forhold til arbejde og hverdag. Og så også, min krop, den kunne ikke lige klare at køre sådan flere om året. For det kræver alligevel også noget restitution indimellem. Så det var 7 styk, jeg kørte der. Men da du trapper op til Ironman, er du så ret sikker på et tidspunkt, at det skulle udvikle sig til længere distancer? Ja, det var egentlig der, jeg hørte om en, som havde kørt en triple Ironman, en ung gut over fra hvad hedder det, København. Og så tænkte jeg, at det skal jeg også. Og så var jeg inde og læse om, hvordan han havde trænet. Og så kunne jeg godt se, okay, hvis jeg skulle træne lige så meget, så det kunne jeg ikke. Altså, det mente jeg ikke, jeg var i stand til. Altså, han stod op klokken 3 om morgenen og trænede i 8 timer, og så tog han bare arbejde, og så trænede han lidt, når han kom hjem og sådan noget. Det kunne jeg slet ikke, der var jeg slet ikke på det tidspunkt. Havde du en god resultat der, da det var Ironman? Nej, det kan man ikke ligefrem sige. Jeg gennemførte, og jeg havde store ambitioner, men jeg fik på en eller anden måde ødelagt det lidt for mig selv under løbet i mange af konkurrencerne. Hvorfor? Så, ja, altså, jeg tænker, fordi at jeg aldrig rigtig brugt mig om at løbe. Og så
mentalt så fik jeg bare overbevist mig selv om, at det kunne jeg ikke. Så det, ja, det slog mig ud mange af gangene. Og så er der rigtig mange dygtige age group kvinder, som bare brager derudad, og som er super dygtige, så jeg havde ikke noget at gøre i at blive den bedste inden for Ironman-distancen. Men du trapper så op til nogle længere konkurrencer, men var du så ikke modsat måske ved at opgive? Altså jeg overvejede på et tidspunkt, om det var det, jeg skulle bruge min så meget tid på. At træne så meget og bruge ja, alle mine penge og al min tid på at blive endnu bedre. Men så var det, jeg tænkte, at så må jeg jo prøve noget andet. Og så var det egentlig nemt nok, at valget faldt på Triple Ironman. Og det sker jo så i 2017, at du får den tanke. Hvornår begynder du så at træne op til det her verdensmesterskab, som jo foregik nede omkring Kiel i Tyskland sidste juli måned? Det gjorde jeg omkring september-oktober. Og der tog jeg faktisk fat i ham, som jeg havde hørt om 10 år tidligere, og tog udgangspunkt i hans træningsplan, og sparede lidt med ham i forhold til det, og så var det egentlig bare at starte. Men det var en helt anderledes form for træning, at du nu, det var en triple og ikke bare en almindelig Ironman. Altså jeg vil sige, at distancerne var, og tiden på træningen var meget højere. Til gengæld var intensiteten skruet lidt ned. Men det betyder også, at jeg brugte rigtig mange timer på at træne. Så altså, der var ikke mange uger, jeg trænede under 20-25 timer. Så jeg havde, altså, der var nok at se til. Jamen, hvordan kunne det hænge sammen, når du skulle arbejde ved siden af, at du skulle træne masser af timer, som du siger? Jamen, altså, jeg valgte egentlig at få et vikarjob, så det var, at jeg kunne planlægge min træning først, og så mit arbejde efterfølgende. Og så sammen med mine sponsorer, som gjorde, at jeg havde mindre udgifter, og hjælp fra familie og venner, så fik det egentlig til at hænge sammen sådan nogenlunde. Og så udover at arbejde lidt og træne meget, så handler det vel også meget om, at du fik noget søvn, du fik hvile og fik noget god kost. Ja, det er alfa og omega. Altså jeg duer ikke, hvis jeg ikke får min 8 timer søvn minimum, så fungerer jeg ikke under træning eller på arbejde for den sags skyld. Så det har været en stor prioritet for mig, så der er ikke mange dage, hvor jeg er gået i seng efter klokken 9:30. Så, og det er søvn på nogle næsten bestemte tidspunkter? Ja, det er sådan meget. Jeg har en meget fast rytme. Det eneste, der lige kunne bryde rytmen, det var, hvis jeg havde lidt sent fri fra job. Men ellers så var det 9:30, og så stod jeg op klokken 6 om morgenen. Så det gav sig selv. Så masser af hvile. Og så er det også vigtigt, at man kan sove. Ja. Og det, med al den træning, så var det ikke noget problem. Nej. Jeg var træt nok. Og nogle gange tog jeg også en lur i løbet af dagen, hvis det lige var tid til det, inden imellem to træningspas, hvis det var muligt i hvert fald. Og hvad med kosten? Og kosten, den er, altså jeg spiser ubeskriveligt meget. Alle siger, at jeg spiser altid, og det tænker jeg faktisk, de er ret i. Og det har jeg ikke set på dig. Nej. Og så derudover, så er jeg også, spiser jeg plantebaseret, det vil sige, jeg er veganer. For min krop, der fungerer det bare optimalt. Så derfor så skal jeg selvfølgelig også spise ekstra meget, for der er jo ikke så mange kalorier i grøntsager og bønner og alt det, at jeg spiser. Men det gør bare, at jeg får de ting, at jeg har brug for. Så det er, ja. Men i optagsfasen, hvor du træner op til verdensmesterskaberne der, som blev afviklet her i juli måned, hvordan var træningsmetoderne? For du var vel klar over, at du har nogle styrker, du har nogle svagheder. Hvor ligger dine styrker og dine svagheder? Altså mine styrker ligger helt klart på cyklen. Og i og med, at det også er den længste disciplin, Så var det var der, jeg brugte rigtig mange timer. Altså, jeg kunne sagtens cykle 20 timer på en uge. Også, det var der, at jeg vidste, at jeg kunne vinde noget. I forhold til svømning, der selvfølgelig er det en lang distance, men når du svømmer 11,4 km, for mit vedkommende jeg har ikke været op at svømme 11,4 km. Jeg har svømmet 2-3 gange om ugen, sådan fast, hvor jeg nogle intervaller og nogle længere distancer. Og så har jeg så cyklet 3 gange om ugen, hvor der i hvert fald har været en tur på 8-10 timer, næsten hver uge. Og så 2 kortere ture på 4 timer måske. Og så løbet er der, hvor jeg har kæmpet hårdest. Og der har jeg har ikke løbet så hurtigt, men jeg har løbet mange timer. Og det har så også gjort, at jeg måske ikke er, jeg er ikke blevet hurtigere på løbet, men jeg vidste godt, at jeg kunne løbe de 126. Og så er det overordnet vigtigt, det var, at du er meget udholden.
Ja, det vil jeg sige, og det er også det, jeg har fundet ud af, at jeg er udholden, og jeg giver ikke op. Altså, der skal meget til at slå mig ud. Og mens du træner der fra september, og du ved, du skal til verdensmesterskaberne i Tyskland i juli måned, så har du vel fuld fokus lige nøjagtigt på det mål. Det har jeg. Det var det hele handlede om for mig. Fordi det er så stort et mål, jeg har sat mig, og jeg har også nogle, jeg har nogle, dem, der bakker mig op, de forventer selvfølgelig også, at jeg gør mit bedste og sådan. Så det var det handlede om. Og der er mange, der har hørt meget om Triple Ironman det seneste år. Men der ligger vel en meget, meget vigtig ubekendt faktor i sådan et træningsforløb. Det er, kommer der overbelastningsskader, får du skader, for det kan jo ikke være nyttigt, når man lige river en måned ud af kalenderen. Det er også derfor, at jeg har haft meget fokus på at træne knap så høj intensitet. For det ved jeg har gjort, at jeg måske ikke er blevet overbelastet. Og derudover så har jeg også brugt jeg havde kiropraktor tilknyttet og en massør. Og de har arbejdet med mig sådan hver anden tredje uge, for at være sikker på, at min krop den har kunne holde til det. Men så er det så det her med, hvordan er det så ugerne op til, at du skal afsted? Altså, hvordan var træningen? Du sidder du ned, eller hvordan? Det gav lidt sig selv. Jeg ramte lige en lidt høj træningsmængde i juni måned, Ja. hvor jeg havde trænet 40-45 timer på 4 dage nærmest, og måske ikke fået nok søvn. Så jeg sov lige i 4 dage i streg, og så gav det lidt sig selv, at der kunne jeg mærke, at jeg var der, hvor jeg skulle være, og så handlede det bare om at køre nogle kortere træningspas og bare holde kroppen i gang. Og altså, jeg var så heldig, at jeg ikke behøvede at arbejde den sidste måned op til stævnet, så der kunne jeg endnu større fokus på at få sovet ekstra meget og spist og hvilet og gjort alle de der praktiske ting klar, som også er en stor del af det. Og hvornår tager du så dernede som sidste forberedelse til, at du skal hoppe i vandet og i gang med konkurrencen? Vi kørte derned tirsdag eftermiddag, og heldigvis var det jo så tæt på, så det var bare lige en smuttur ned over grænsen, jo. Og så satte vi bilene og teltet og alt det op, som det var nu, der skulle bruges. Sammen med alle de andre deltagere, som også ankom der tirsdag eftermiddag i aften. Og hvem har du så med som hjælper? Jeg havde noget af min familie med, og så havde jeg min coach med og hendes mand. Og et vennepar med også. Og så kom der nogle ekstra ned for at hæppe. Så jeg var godt, jeg havde god styrke i mit team bag mig. Og så, da konkurrencen skulle til i gang, da du stod og skulle til at køre klar til at springe vandet. Altså, hvordan havde Christian det været? Altså, jeg var nervøs og spændt. Jeg havde fået sådan en øvelse, jeg skulle af min mentaltræner om, at jeg skulle lige sådan prøve at forestille mig, hvad er det, der vil gøre mig god og glad og sådan noget. Så jeg stod egentlig og tænkte på nogle ting, som vi arbejdede med, og jeg stod og smilede, og folk de tænkte bare, om jeg var blevet tosset, fordi jeg stod bare og grinede og smilede. Men det gjorde altså, at jeg var klar, da der var jeg hoppet i vandet der 7:05 fredag morgen. Men hvordan var banen? Altså, skulle I bare svømme godt 11 kilometer derude, eller hvordan? Vi svømmede et 50 meter udendørs bassin, og på min bane var vi 9, der svømmede der. Så da starten gik, så var det bare med at finde ind i rækkefølgen, og så finde en rytme, hvilket er svært, når vi er 9 personer, som svømmer forskelligt, både tempomæssigt og teknikmæssigt. Så jeg brugte i hvert fald lige et par kilometer for at finde ud af, hvordan jeg skulle, hvilket tempo jeg skulle ligge i, uden at blive generet af de 8 andre. Holder man øje med de andre? Er det sådan, man begynder at tænke på, at jeg skal følge hende eller ham? Altså, jeg vidste godt, at hende der var en anden dame, der svømmede i min bane, og hun har i hvert fald kørt før, og jeg var godt klar over, at hun var en rigtig, rigtig god løber. Jeg havde snakket med hende dagen før, hun sagde, hun ville løbe 3 maraton på 14 timer, hvor jeg tænkte, super, der kommer jeg i hvert fald ikke til at... men hun var ikke hurtig i vandet, så hun lagde sig hurtigt sidst, så hende fulgte jeg ikke. Og så handlede det om, at jeg ikke forcerede noget, så jeg ikke brugte for mange kræfter på noget, jeg ikke vidste, om vi gavne mig i sidste ende. Og så ligger jeg og svømmer der på 50 meter bassinlængde i godt 11 kilometer. Altså, hvordan kan du finde ud af, så nu har jeg 1,5 kilometer tilbage, eller nu har jeg svømt 4 kilometer? Hvordan finder man ud af det? Altså, jeg havde hvad hedder det, 2 hjælpere, som stod nede i enden, som talte baner, som hele tiden kunne fortælle mig. Så lavede de lige
havde de skrevet på en seddel, så holdt de den op, så de kunne se. Jeg kunne se, hvor langt jeg havde svømmet. Og jeg holdt også en gang imellem stoppet lige op for at drikke noget energidrik og spise lidt. Og der kunne de også lige fortælle mig. Og så havde vi officials i den anden ende, som talte banerne overordnet. Og da vi så manglede en bane, så satte de et skilt ned i vandet, hvor der stod 100 meter på, lige da jeg svømmede ind. Og så vidste jeg, at nu manglede jeg kun 100 meter. Da du stiger op af vandet efter de 11,4 kilometer, hvordan havde du det? Altså, jeg var lidt rundtosset. Skal ikke sige det sådan. Det var 228 baner i det der 50 minutters bassin. Det er mange gange, vi vender frem og tilbage. Men jeg var også glad for, at nu var det ligesom overstået, svømningen. Det er ikke min favoritdisciplin, men planen var at svømme 4,5 timer, og jeg svømmede på 3,58, tror jeg. Så der var jeg positivt overrasket. Så det var en dejlig følelse at komme op af vandet. Og det var en god motivation for at kunne sætte sig på cyklen? Ja, det var det. Og så fik jeg også at vide, at jeg lå nummer to af kvinderne, så det var også ekstra god motivation. Efter svømning? Ja, efter svømning, ja. Men er det ikke svært at komme op af baljen og få det tøj der, og skal i noget cykeltøj, og på cyklen, hvor det er andre muskler, der skal bruges? Er det ikke en svær overgang? Og det er lidt, også fordi du har ligget vandret i så mange timer. Det der med lige at komme op og få blodet ned i benene. Og, altså, jeg havde heller ikke travlt. Altså, jeg brugte tiden på lige at få mit svømmetøj af og våddragt af, og blev tørret og få cykeltøj og solcreme og spist. Og, altså, det hele foregik, og jeg havde to hjælpere, der stort set gjorde det hele for mig jo. Så jeg skulle egentlig bare tygge maden. Så jeg havde lige lidt tid til lige at stå op og lige trække vejret. Og det var helt klart en fordel, da jeg kom ud på cyklen, for der følte jeg mig egentlig klar til at cykle i 540 km. Og hvordan var sådan dine tanker, din taktik forud for cykling, efter du havde svømmet jo ganske fornuftigt? Altså min taktik var, at jeg skulle ikke forcere for meget på cyklingen, fordi at jeg ved det der, min styrke ligger, men jeg ved også godt, at jeg hurtigt kan bruge for mange kræfter. Og så ligesom ramme muren lidt for tidligt. Så jeg prøvede egentlig at holde sådan et nogenlunde stabilt tempo. Vi kørte på en 8 km runde 64 gange, tror jeg. 63 gange eller sådan noget. Så jeg kunne tage tid på hver runde, hvor lang tid jeg brugte, sådan at jeg var sikker på, at jeg holdt samme tempo. Og det var egentlig der var, ja, det vigtigste var. Var det så 540 flade veje, eller hvordan? Ja, det var sådan rullende bakker. Ud af hjemrute, så vi kørte 4 km ud, og så rundt i en rundkørsel, og så 4 km hjem, og så en rundkørsel, og så ud igen. Og når jeg skal køre så mange gange, så havde jeg også styr på, hvor langt de var nået. Ja, der var en stor tv-skærm, som viste hver eneste gang, jeg kørte over, og så havde min hjælper, der havde vi sat et telt op ude på ruten, hvor de stod også, og de havde også styr på, hvor langt jeg havde kørt. Men når man cykler 540 km, efter man har svømmet 11,4 km, så må man vel opleve nogle kriser, selvom det er din favoritdisciplin at cykle? Det gør jeg også. Og hvad var det for kriser? Altså, jeg faldt lige i søvn et kort øjeblik. Du faldt i søvn på cyklen? Ja. Jeg kørte lige over et modsat vejbane og vågnede op igen og tænkte, oj, det var ikke så godt. Så da jeg så kom tilbage til, det var lige tæt ved, hvor hjælperne stod, der bad jeg om, at nu skulle jeg lige ligge ned i et kvarter 20 minutter. Fordi jeg kunne simpelthen ikke, jeg kunne ikke holde mine øjne åbne mere. Lå du så i kvarter? Ja, jeg lagde mig på en briks, vi havde med, i udført cykeltøj og hjelm og det hele, og så faldt jeg egentlig bare i søvn. Jamen, kan der ikke være far for, at du måske sover 3-4 timer? Jo, men de var meget strikse på, at 20 minutter, så ringede uret, og så var det bare at smide mig ud på cyklen igen. Fordi det der med, at det er fint nok med en pause, men hvis pausen bliver for lang, så bliver kroppen bare træt og kold og konkurrencen bliver jo bare længere, jo længere pauser jeg holder, sådan groft sagt. Er der nogle regler for, måtte du have sovet 3-4 timer, hvis du ville det? Ja, det må man gerne. Hvis man har brug for at komme op, der var nogen, havde campingvogn med, og nogen sov på et klasselokale og sådan noget, så var det bare lige at melde ud til ham race director, at jeg går lige op og sover, og så skulle du bare starte samme sted igen. Men det var, for mig var det ikke nødvendigt, eller noget, jeg kunne bruge til noget. Og da du så var færdig med at cykle, hvordan var det så at skifte fra cykel og så skulle ud på løbebanen? Det var specielt. Altså jeg husker i hvert fald, at for det første så var det 30 grader varmt, og det gjorde, at min krop den var fuldstændig overophedet. Så jeg skulle, det der med at få cykelskoerne af og få løbesko på, det var ikke sådan vildt behageligt. Men du får hjælp til det, vel? Jeg får hjælp til det igen. Nogen tager min cykel, og nogen
skifter mit tøj og binder mine sko og ja, giver mig, hvad hedder det, lige giver mig planen for, hvad det er, at jeg nu skal ud og gøre. Og så var det egentlig bare at starte. Og hvordan var det, vidste du, hvilken klassering du havde på det tidspunkt, da du skulle ud og løbe? Er det ikke 126 km? Jo, der vidste jeg, at jeg lå nummer 3, og at de lå forholdsvis tæt, og at jeg lå sådan, altså, jeg var godt klar over, at en anden plads, det var ikke noget, jeg kunne hente, fordi så skulle jeg forsere på løbet, som jeg aldrig havde, ja, som jeg ikke var i stand til på det tidspunkt. Men jeg vidste også godt, at jeg skulle holde tredjepladsen. Altså, det var det, der blev mit mål på det tidspunkt. Og følte du selv, det var realistisk, eller du er svært ved at vide om... Altså, jeg havde ikke rigtig nogen fornemmelse af, hvem der lå bag ved mig. Og mit mål hele tiden var egentlig også at gennemføre, så det der med at have alt for stor fokus på placeringen, det kunne også godt blive farligt. Så det hjalp min hjælper mig med til at holde fokus på mit eget løb, og ikke på de andres løb. Og de 126 km, det var jo også på en rundstrækning, I skulle igennem mange gange. Ja, det var på en 1,2 km rundstrækning, så vi havde 97 runder. Og det er da også svært at finde ud af, hvor langt man er nået der. Så. Ja, der mistede jeg overblikket nærmest allerede efter ja, nummer hvad, to. Hvad gør man så? Altså, der var igen en skærm, som kunne fortælle mig, når jeg løb over en måler, hvor langt jeg var nået, og hvad placering jeg havde. Og så kunne jeg også se på mit ur, hvor langt jeg nogenlunde havde løbet. Så jeg vidste, om jeg havde løbet 80 km eller 50. Ja. Og så hjælperne holdt jo også øje med mig, hvor langt og hvor meget jeg manglede. Så det var sådan, det var dejligt at kunne tælle nedad. Det gik heldigvis forholdsvis hurtigt. Men på den her tredoble Ironman, det var vel det, at du havde den største krise i løbet? Ja, det var det. Da jeg tror, jeg mangler ja, 50 km eller sådan noget, der bliver jeg bare træt. Altså, jeg kan hverken gå eller stå eller noget. Og de var ikke meget for, at jeg skulle ligge ned, men der blev jeg nødt til at sige, at det skal jeg, altså fordi at jeg gik nærmest baglæns og sidelæns ude på ruten. Så jeg får lov til at sove i 18 minutter, og jeg føler nærmest, at der er gået 2 sekunder, da de vækker mig igen og siger, at nu skal du ud. Og der, jeg kunne ikke rejse mig op, så de måtte sådan skubbe mig ned fra briksen, og så var der to, der gik med under hver sin arm, havde de mig, så trak de mig sådan lidt afsted de første par hundrede meter, og så kom jeg stille og roligt i gang med at gå igen, og endte også med at løbe igen. Men der er du i stor krise, du er nødt til at ligge, og du vakler rundt på løbebanen der. Vidste du selv, hvad du hed? Ja, det var ikke fordi, at jeg var sådan... Altså, jeg har fået fortalt, at jeg har sagt nogle mærkelige ting, men jeg var ikke... Jeg følte ikke, at jeg var sådan ude af stand til at... Altså, jeg følte ikke, det var uforsvarligt. Du var ikke bange for det helbred? Nej, det var jeg ikke. Det var jeg ikke. Jeg var bare træt. Men du kommer over krisen, selvom der mangler 50 km. Hvornår begynder du at fornemme, at nu er jeg snart i mål? Det tror jeg gør, da det sådan, da solen kommer frem der søndag morgen, og det begynder at blive, altså det er ikke fordi, det har været koldt om natten, men det begynder at blive sådan lidt varmt igen, og ja, der kan jeg godt mærke, at nu er det ved at være. Altså, der føles 20-30 runder jo ikke som så meget. Men det er, altså der er der mange gange, hvor jeg tænker, der er langt igen, men jeg var ikke i tvivl om, at jeg vil gennemføre. Og hvornår er du klar over, at det bliver en bronzemedalje, som du selvfølgelig vil være rigtig glad for? Det ved jeg kan faktisk ikke helt huske, hvornår, men jeg var løbende, så de kunne ikke lade være med at fortælle mig, at jeg stadig lå nummer 3, og jeg kunne også fornemme det, fordi i og med, at vi løber på så kort en rute, så vi jeg jo opdage, hvis det var, at jeg blev overhalet. Og jeg blev ikke overhalet af hende, så derfor så vidste jeg, så havde jeg jo et stort forspring. Der var også mange mænd i konkurrencen. Kunne du også hamle op med nogle af mændene? Ja, det kunne jeg godt. Der var, jeg kan ikke huske, hvad min samlede placering blev i alt, men jeg var ikke en af de sidste ude på ruten. Så. Og hvordan var det så at lægge ud på sidste runde, som du har fortalt mig, var lidt specielt? Jamen, det var helt fantastisk. På den sidste runde, så når man runder målområdet, så får man udleveret et flag fra ens nationalitet. Sådan et kæmpestort et. Og så skal man løbe modsat rundt på den sidste runde. Sådan alle de andre deltagere, de kan se, at nu er du ved at være færdig, så de kan sige tillykke og hvad hedder det, lige give en high five og sådan. Det var en hyldestur. Ja, det var det. Og alle danskerne, der var dernede, vi var 8 danskere sted i alt, og jeg tror, der var 50 danske hjælpere og supportere. De stod med flag og hæppede og råbte, og det var bare helt fantastisk. Hvordan var din følelse og din fysik og din mentalitet, da du løb over målstregen efter
51 timer og 12 minutter, og du har sovet to gange 18 minutter, eller hvad det er for at Jamen, altså jeg tror, jeg husker i hvert fald de sidste par runder, der blev jeg sådan lidt, jeg fik lige en klump i halsen, og blev meget sådan berørt af det hele. Og da jeg løber den sidste runde, der havde jeg også sagt, at jeg ville gerne løbe den selv. Nogen havde deres hjælpere med, men jeg havde lige brug for, at det var noget, jeg selv... det var en lang rejse, jeg havde været på de seneste år, og den skulle lige fordøjes. Og da jeg så løber over målstregen, så er det bare sådan, ligesom, at det var bare helt befriende på en eller anden måde. Så kunne jeg få lov til at være træt og få lov til at lægge mig ned. Men du skal jo lige op have bronzemedaljen, du skal hædres. Ja, jeg blev lige båret ind i vores bil, hvor der var en madras, og så lukkede de døren, og så sov jeg i 3 timer. Ja. Og da de så åbnede døren igen og sagde, nu er det nu, der var jeg var bare træt. Og jeg var ikke rigtig i stand til så meget, men... Hvor meget spiser du og drikker du, og hvad er det, du spiser og drikker i løbet af de her godt 51 timer? Jeg spiser rigtig meget. Altså, jeg har spist meget sådan noget blendet frugt og hvad hedder det, og blendet, ja, frugt og grønt faktisk. Og sådan nogle små børnesmoothies har jeg brugt meget af. Nogle energibar, der var veganske, og ris og pasta. Og så drikker jeg utrolig meget vand, og rigtig meget vand med salt i, fordi det var så varmt. Så det er, ja, det er det der med at få nok mad, det er det, der bliver lidt svært, især når det er 30 grader. Men jeg følte ikke på noget tidspunkt, at jeg manglede noget. Så jeg har i hvert fald ramt det rigtigt den her gang. Og hvad nu? Altså, efter det her fantastiske resultat fra 2 måneder siden, du vinder bronze ved verdensmesterskaberne i en triple Ironman. Hvad nu? Altså, det har helt sikkert givet blod på tanden for at gøre det igen. Jeg har sat alt ind for at få de bedst mulige, de bedste muligheder for at lave et bedre resultat. Så jeg har startet op med nogle nye trænere for noget, der hedder M2 Sports Lab her i Odense. Og hvor jeg er blevet testet i alle 3 discipliner, og de vil så løbende lave min træning og holde øje med mig hver eneste dag, for at jeg udvikler mig på den rigtige måde. Og i den rigtige hastighed, kan man sige. Så det er altså at sige, her hvor vi sidder ved efterårstid, der er du i gang med optræningen til dit mål? Ja, det er jeg. Nu er jeg i gang med optræningen. Og det er en fornøjelse at være i gang igen. Så det er noget, der glæder dig, og du er klar til at både skal hvile og skal træne og arbejde? Ja, det er jeg. Der er travlt. Og hvad sætter du dig så som mål? Altså, nu klarer du på godt 51 timer. Har du sat dig nogle nye mål? Du fik bronze, men det kommer også lidt på, hvordan er vejret og så videre. Ja, altså man kan sige, at tiden er lidt svær at hamle op med. Selvfølgelig, jeg ved, at hvis jeg skal op og få en bedre placering, så vil jeg skue nogle timer ned. Og det ved jeg også godt, at der er mulighed for. For jeg har allerede evalueret med dem, der har været med, og i forhold til, hvordan jeg har kørt dernede, at der er noget at hente. Så der er helt klart... Altså, jeg er motiveret for, at det skal blive endnu bedre, og jeg satser også på at stille op til næste år i VM. Og du kom jo på skamlen, det var fantastisk, du fik bronzemedalje. Det skal du jo lige en gang til. Det håber jeg på. Jeg vil også gerne tættere op på guld. Ja. Sådan lidt længere frem, kan man forestille sig, at du skal løbe eller køre endnu længere distancer, eller nu er du nået grænsen? Ej, jeg har slet ikke nået grænsen, fordi der er jo både 5-dobbelt og 10-dobbelt og 20-dobbelt. Oh. Og der er faktisk også en dansker, der har kørt en 30-dobbelt. Der tror jeg ikke. Altså, måske om 2 år kunne jeg godt tænke mig at køre en 10-dobbelt. Ja. Men det kan også meget tid, og det er alligevel 2 uger, man er i gang. Så det kræver noget planlægning. Ja. Så det venter jeg lige med. Christian, det var hyggeligt at have dig i studiet, og endnu en gang stort tillykke med din bronzemedalje ved den flotte præstation i Tyskland. Tak skal du have. Og hermed når vi til vejs ende med TV-Dot-sporten for denne gang. Jeg er klar med en ny gæst i næste uge. Her siger vi her fra studiet. Tak for nu og på gensyn.